Ja. Den der står lige på den anden side. En er på side. Prøv at se her. Det her, det er noget stewy place, der. Oj. Oh, what? Der er en ninja! Oh, der er en der. Årh, det er en baby. Over ved CT. Over ved CT. Årh, der er så lang! Hvad? Jeg er bare for mig selv.